Hvor spillestedet Vega i dag ligger, på Enghavevej på Vesterbro, lå der for ca. 100 år siden et andet hus. Og da man byggede det, fandt man noget nede i jorden, som fik bygningsarbejdernes blod til at fryse til is. Der lå nemlig to skeletter. Og ikke nok med, at der lå to skeletter, kranierne lå nede mellem deres ben. Nogen havde engang halshugget de stakkels mennesker. Kranier ser ofte ud, som om de er ved at flække af grin. Det skyldes selvfølgelig, at læberne er et af orme, så tænderne blottes. Men mon ikke de også griner, fordi de kender til den store hemmelighed, hvordan døden er. Bygningsarbejderne tilkaldte politiet, og de kom ilende. Men da de havde kigget nøjere på skeletterne, vurderede de, at de var temmelig gamle, og så var det jo nok snarere en sag for arkeologerne. Så kom de farende. Og de nåede frem til, at skeletterne meget vel kunne være de jordiske rester af Struense og hans håndgangne mand, Enevold Brandt. Hvad var han egentlig for en starut, denne Struense? Han er en af de mest særprægede skikkelser, der har optrådt på den scene, vi kalder Danmarks historien. Han blev næsten lige så mægtig som kongen selv, skønt han bare var en læge. I gamle dage havde kongen en hær af ansatte. Han havde folk til at pudre håret, til at binde skoene, folk, der kunne læse op for avisen, og han havde også folk, der ikke kunne læse op for avisen, for han gad jo ikke høre på det vrøvl hele tiden. Der var nogen, der kunne redde hans seng, tømme hans natpotte, alle mulige og umulige tjenere. Og med til den stab af folk hørte selvfølgelig også en læge. Sådan en, der kunne passe på kongen og give ham nogle urter, hvis han hostede. Og som kunne lytte til hans hjerte gennem et stetoskop og overbevise ham om, at han nok skulle leve mange år endnu. Sådan var det også for den danske konge, Christian den 7., og han havde også en læge. Men han var en svær patient. Han var, sagt på godt dansk, gak i Rom. I dag ville han nok være blevet indlagt på en psykiatrisk klinik, men det havde man ikke dengang. Man satte i stedet på at finde dygtige læger, og her kommer så Struense ind i billedet. Han boede godt nok nede i Tyskland, men det var vel lige meget, mente man. Flyttebilen var jo opfundet. Eller det var den sådan set ikke, men derfor kunne han vel godt flytte alligevel. Så det gjorde han. Ikke længe efter, at Struense var flyttet til København, og ikke længe efter, at han havde taget fat på arbejde som kongens læge, så de siger, arbejde, her majestæt, landede hans øjne første gang på kongens yndige kone, dronningen af Danmark, Caroline Mathilde. Ach, entschuldigung. Jeg blev vist lidt distraheret. Boah, hun er rigtig nok lækker, sagde Struense til sig selv. Og så begyndte han at småbage på hende. Bist du meine kleine Maschi? Oh, dear John. Og så gik det hverken værre eller bedre, end at Caroline Mathilde også blev forelsket i ham, og de endte med at blive hemmelige kærester. Struense var en restløs type. I stedet for bare at læne sig tilbage i en af sine mange magelige stole og nyde sin gode stilling og livet som sådan, trummede han nervøst med fingrene. Han var ikke tilfreds. Han ville have mere. Han var dog ikke bare interesseret i penge og fine møbler. Han havde en ambition om at ændre Danmark, gøre landet mere moderne. For dengang, for næsten 250 år siden, var Danmark faktisk et temmelig umoderne, for ikke at sige et tilbagestående land. De fleste danskere var bønder, og dengang var bønder sådan nogen, der levede af vandgrød og fik tæsk af herremanden. Nej, her mus man noget andet gør og kunne, sagde Struense til sig selv. Han havde hovedet fuld af idéer, havde han. Struense udnyttede, at han havde så meget magt over både kongen og dronningen. For kongen var jo stille og roligt gak i roen og stolede blind på sin livlæge, og dronningen var jo stille og roligt forelsket i ham. Og på den måde lykkedes det den tyske læge at møve sig ind i magtens centrum i det danske kongerige. Til sidst fik Struense ordnet det sådan, at han nærmest kunne skrive lovene selv. Han skulle godt nok bruge kongens underskrift, men det var ikke det store problem, for Struense gik bare ind med papirerne til Christian den 7. og spurgte, om ikke nok, at kongen ville skrive under der og der, og så gjorde han det. Det lyder, som om Struense var lidt smartere i hovedet end de fleste, og det var han vel også på nogle punkter. Men på andre punkter var han vel sådan cirka lige så dum som en dør.
For det nytter jo ikke noget at lave nye love, hvis langt de fleste synes, de er komplet latterlige. Og det syntes de fleste folk. Struensee gik for hurtigt til værks. Danskerne kunne slet ikke følge med i hans tanker. Så Struensee fik sig en masse fjender, og de rottede sig sammen mod ham, og det galt ikke mindst de mennesker, der var højt på strå, grever, baroner og generaler. De var selvfølgelig sure over, at de ikke selv bestemte så meget mere. Og de overtalte i dybeste hemmelighed et kompagni af soldater til at komme over på deres side, og så gjorde de sig klar til at anholde Struensee. De planlagde at arrestere ham den nat, der skulle være et stort maskebal i Hofteateret. Måneden var januar, året var 1772. Man elskede maskeballer på den tid, for det gav folk, der havde noget med hoffet at gøre, mulighed for at slippe ud af deres stive roller. Baroner kunne spille narre eller kejsere, kongen kunne spille normal, dronningen måske hyret inde, lægen kunne spille præst eller fattiglem. Alle havde deres roller, og de spillede dem, som var livet et stort teater. Derfor er det måske også rimeligt nok, at det netop foregik i Hofteateret i den store, fornemme sal. Ikke mindst dronningen og Struensee hyggede sig rigtigt med hinanden. De møssede og svansede. De har sikkert også drukket en del vin og blevet halvfulde. Men de tog altså hjem hver til sit. Det var da altid noget. Da Struensee kom hjem, tog han festtøjet af og nattøjet på. Han strakte sig i sengen og faldt i søvn. Men så lød der et rabalder. Det myldrede ind med soldater, som arresterede Struensee, og han røg i fængsel. Der sad han så, den fine mand, og kugelurede i en kold og klam celle, for det var som sagt i januar, og han var ved at fryse halvt ihjel. Et par uger senere fik han sin dom, af med knuppen, værsgo, halshugning. Hans kammerat Brandt var også blevet anholdt og dømt til døden, for han havde været ledtog med Struensee, sagde man. Henrettelsen foregik ude på fælleden, derude hvor fælledparken ligger i dag. Og der kom lige så mange tilskuere til Struensee og Brandts henrettelse, som der kommer i parken i dag, når der er en vigtig landskamp. Altså omkring 30.000. Der boede ikke så mange i København dengang, så det var en ordentlig portion. Der var ligesom en meget høj platform, ja en scene, som henrettelsen skulle foregå på. Det var selvfølgelig for, at folk bedre kunne se. Struensee gik med tunge skridt op ad en stige op til bødlen. Hans hænder var bundet på ryggen, og han blev ført derop af nogle fangevogtere. Bødlen bad nu Struensee lægge sin højre hånd på en huggeblok, og så hævede han øksen og huggede Struenses højre hånd af. Og mens Struensee ærgerede sig over, at han nu manglede en hånd, tvang bødlen hans hoved ned på blokken, og så hævede han øksen igen og huggede Struenses hoved af. Eller næsten af, for han skulle bruge et par forsøg. Han var nok lidt forvirret, bødlen, og måske var han også nervøs, så det var først i tredje forsøg, at Struenses hoved blev skilt fra kroppen. Københavnerne gyste. De syntes, det var noget af det mest ulækre, de nogensinde havde set, og mange syntes også, at den straf, Struensee fik, var for hård. Hans håndgangende mand, Brandt, havde forinden fået samme tur. Da man var færdig med at henrette de to mænd, skar man dem op ligesom dyr hos slagteren og kørte dem til Vesterbro, hvor man lagde dem på hjul og stejle, som det hedder, hvilket betyder, at man satte deres afskårne legemsdele, arme og ben og hoved på nogle himstregimser, så alle folk kunne se, hvor døde de var. Og da de så havde siddet der i tilstrækkelig lang tid, det vil sige, da fuglene havde pillet deres knogler rene for kød, blev skeletresterne kylet i jorden, og det er jo altså på en måde, så kraniet endte mellem deres ben. Det var sådan, man fandt dem langt senere. Arkeologerne mente, at der måtte være tale om Struensee, for der var nogle løjerlige hakker på kraniet, nemlig der, hvor bødlen havde hugget forkert. Man kørte knoglerresterne ind til Sankt Petri Kirke i København og lagde dem ned i krypten, så der, det mener man i hvert fald, ligger både Brandt Enevold og Struensee den dag i dag. Mm-hmm.